til, at svanen fik sin sidste vinge. Og den har vi herovre. Men først så skal vi have lidt praktisk. For så skal I selvfølgelig over se det bagefter. På bordene her er der nogle drikkevarer, der er rødvin og hvidvine. Så er der nogle tallerkener, hvor I så må gerne tage sådan et par stykker brød på. Og der er lidt forskelligt. Der står laks, og der er noget med nogle høns og noget rostbiff, og så er 2 slags ost. Senere, når I er over og kigger sådan noget, så er der også kaffe og kransekage. Og det håber vi selvfølgelig, I vil nyde rigtig meget. Og så inden ret lang tid, så vil jeg sige lidt mere. Men nu skal I have noget i jeres glas og på tallerkenerne. Så jeg ved ikke, hvordan I sådan helt frem og tilbage kan komme. Men med det gode vilje, må ikke det går. Så værsgo. Rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Vi er simpelthen så glade for, at I vil være med til at fejre vores nye tilbygning her. Og vi har faktisk kæmpet for den i mange år. Det er lidt for Mogens. Jeg vil lave et tilbageblik. I slutningen af 2012, der var der valg til menighedsrådet her. Og jeg andre steder. Og jeg deltog ikke i opstillingsmødet. Men efterfølgende blev jeg kontaktet, om jeg da ikke kunne tænke mig at blive stedbetræder. Og ja, det kan der jo ikke sige så meget. Det tænkte jeg, og så sagde jeg ja. Det var altså kun én dag. Så blev jeg fuldgyldigt medlem. Vi fik af den afgående formand præsenteret et skitseforslag som arkitekt Mogens Svending, som står her ved min side. Han netop havde lavet, og det er så spændende ud. Tilbygningen skulle rumme præstekontor, kordegende kontor og en udvidelse af mødefaciliteterne. Og det var dengang prissat til ca. 6 millioner kroner. Vi havde godt prioriteret lidt om for hurtigt at få bedre formål. Vi gik derfor i gang med at lave behovsanalyser og søge anlægsmidler. Men da de var færdige med det, og troede, at nu kunne vi så få noget lavet for ikke meget over 6 millioner kroner, så var tingene selvfølgelig steget lidt. Så prisen besøgte mig nu knap 9 millioner kroner. Vi begyndte at få lidt anlægsmidler, men kunne ikke gå i gang før der var sikkerhed for, at vi havde alle pengene til byggeriet. Så fik vi corona. Det fik vi alle sammen. Så steg alle priser helt markant. Også på byggematerialer og lønninger. Og det ved I selvfølgelig en masse om også. Men da vi endelig kunne forvente at få noget godkendt, så var det som sagt så steget så meget, så prisen nu hed over 15 millioner kroner. Så var vi jo faktisk helt nede i guldkælderen i Sindrum. De næste 2-3 år, så fik vi hvert år lidt anlægsmidler, men stadigvæk ikke nok til, at vi kunne gå i gang. Samtidig fik vi af Provstiudvalget pålagt at finde besparelser. Og det var svært, også fordi Stiftes bygningskyndige, som har meget at skulle have sagt, de har stillet nogle krav til ændringer, så bygningen blev endnu bedre passet ind i det nuværende kirke. Og det blev selvfølgelig ikke billigere, men selvfølgelig bedre. Vi fandt lidt besparelser, og endelig fik vi godkendt skitseprojektet. Nu mangler vi bare de sidste anlægskroner for at kunne starte op. Ved Provstiudvalgets afsluttede budgetsamråd 2024 fik vi de sidste anlægsmidler bevilget og kunne endelig gå i gang. Vi var
var så klar. Så meget hurtigt efter tog vi første spadestik, og så gik det ellers næsten vanligt. Tidsplanen sagde i første omgang, at vi var færdige 1. september 2025, men der kom et par bump på vejen. Det viste sig nemlig herude, da man skulle grave ud og fundere, at der var forurening i jorden, og en dag i sådan en grad, at der var eksperter til stede, der skulle nærmest se på hver eneste gravgrusgreb, hvor skal det her nu køres hen, og hvor skal det her køres hen. Så det var meget forurenet og skulle afleveres på nogle helt bestemte steder. Men med cirka en måneds forsinkelse står vi nu med en ny tilbygning, der kun mangler udtørring, så den og hele kirken med kirketårn kan blive malet hvidt. Det går jeg ud fra i forsommeren 2026, og det glæder vi os også rigtig meget til. Vi vil nemlig gerne sende det signal til vores naboer hele Horsens Kommune, at vi har et flot vartegn her i byen. Inden jul håber vi også at have genetableret lys i kirketårnet, sådan som det var fra kirkens opførelse, men desværre i mange år ikke har været i brug. I dag glæder vi os over, at vi endelig har fået vores tilbygning. Og jeg vil til mig at kalde den Svanens sidste vinge, og en færdiggørelse af Sønderbro Kirke, som den egentlig skulle være fra starten. Vil det hjælpe mig med at råbe et trefoldigt hurra på Sønderbro Kirke og dens nye tilbygning? Sønderbro Kirke, længe leve! Hurra! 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 Og så er det langt. Hurra! Skal du holde det? Skal du holde det med hånden? Er det ikke det? Så det ser frisk.